hvad gør vi? Nej, han spurgte bare lige til at have. Oliver Jeppe, 18 år, defensiv midtbane og anfører på Brøndby 19. Okay, jeg prøver lige en til det. Jeg skulle sige det langsomt. Nu er du cyklet. Ja, nu er cyklet. Jeg cyklede mig, mand. Jamen, Kvist, 7-0 i dag mod AaB. Var det bare en magtdemonstration? Ja, det synes jeg. Vi spiller en rigtig god kamp i dag. Kommer ud og overfælder dem fra start af, og ja, at vi får 3-0 i pausen, og så går vi bare ud og kører på, så det vil jeg sige. Prøv lige at sætte et ord på din egen første halvleg. Jamen, jeg synes, det er en fin første halvleg. Jeg får lavet 2 mål, og jeg spiller fint, vil jeg sige, så det var dejligt at lave nogle mål igen. Du tør, hvor mange tør du? 3 eller 4 på det første mål, du skal? Ja, jeg tror, vi er deroppe af, i hvert fald. Hvorfor er det, at det klikker så godt for jer, når I først får den der angrebsmaskine til at køre? Det kan lyde lidt kliché, men vi er mange, der gerne vil gøre hinanden score. Og så har vi kvalitet op foran. Vi har mange, der godt kan score mål og gerne vil tage løbet, for at vi ligesom får lavet målen, ikke? Så når vi først kommer foran 1-0, så er det som regel, så går det i gang. Og så bliver det som regel meget store sejre. Du har også været lidt op og spille med U19-holdet her på det seneste. Hvad har det givet dig sådan rent udviklingsmæssigt? Jamen, altså det er rigtig godt for min udvikling. Det gør jo, at når man kommer herned, så er det et lidt lavere tempo, end det er op på U19. Hvor der er mange dueller og masser af fysik. Hvor at hernede der bliver det lidt mere at spille med bolden igen, og man kan få sat sine kompetencer i spil. Så det er rigtig godt for mig med en blanding, hvor jeg kommer op på begge ting. Fedt. Tak for det, Christian.